Man kan vælge at være en stor gruppe, det synes jeg, vi skal prøve nu, det bliver det nemmere af, men man kan også dele op i mindre grupper. Det skal ikke være alt for små. Det handler om, det er, at vi skal have sådan sat os lidt tættere sammen, og så skal vi tælle til 21 i fællesskab. Og vi må ikke lave nogle regler for, hvordan. Vi skal simpelthen prøve en af dem. Nu er jeg psykolog, så vi mærker efter, ikke også? Så når vi har mærket efter, hvem det er, der skal sige her i gruppen, ikke også? Altså, så siger man fra et, og så tæller man opad. Og hvis der er to, der kommer til at sige noget i munden på hinanden, så begynder man forfra. Så det handler altså om at få lidt fornemmelse af hinanden, ikke også? Ikke? Og hvem er det så lige, der siger noget? Og alligevel forsøge at få lidt tempo på, ikke også? Og hvordan det går, det er der ikke nogen, der bestemmer mere nu, vel? Altså... Vi skal bare tale til 21, uden at sige det i munden på hinanden. Altså på skift, så begynder man forfra. Ja, så du mener på skift, ikke også? Jo, jo. Et tal ad gangen. 6. 1. 2. 3. 4. 2. 3. 4. 6. 7. 8. 9. 10. 15, 16, 18, 19, 20.